her et billede af... Det er urin. Jo, er det ulækkert, det ligner æg eller sådan noget. Og det er ægte pis. Svær pis. Husk designeren. Cykelhandskerne på Interflora. Ved du hvad det her det smager af? Af Interflora. Det er rugbrødsfisk. Det er Interflora. Og så skal jeg lige æde resten af min mor. Lav noget rigtig klart. Lav en dans med kyllingen. Tænd op på sæt gaflen og dans med den. Det er chicken dance. Flyvende kylling. Flyvende kylling. Den skal drukne i kartoffelmos. Så nu Nej, lad mig lægge den ned. Læg den lige ned. Nu er hovedet hugget af. Nu er den død! Hej mor.